Hej, morgen. Jeg skal fortælle lidt om graphic novels og en dyne af sne, som du ser på billedet. Graphic novel, det er i ordets forstand en grafisk eller tegnet novelle eller roman. Graphic novel, det bliver i den engelsksprogede verden betegnet som de mere seriøse fortællinger i form af tegneserier, og ordet graphic novel bliver derfor ikke brugt om børnetegneserier. En dyne af sne er en tegnefilm, som handler om Craig Thompson og hans kristne opvoksning, som har været lidt hård ved ham. Han har altid følt sig misforstået, og det har været svært for ham at bryde igennem, og et eller andet sted, der har han heller ikke rigtig ture. Ikke før han mødte Raina, som han blev forelsket i, men som der ikke var forelsket i ham. Først når hun fortæller, hvad hun føler, går det op for ham, at han ikke har andre end sig selv til at hjælpe ham tilbage på sporet, og at han må gøre noget drastisk for at finde sig selv. Han beslutter at lægge kristendommen lidt på hylden, og han vokser op, men det er stadig alt stadig akavet, når Craig er i nærheden. Jeg har valgt det første billede, som der forestiller Craig og Raina i kirkelejren, hvor de har snedet sig væk og ligger inde i et fyrrum. Rammerne de er brudt på første billede, men de er alligevel skilt ad. Altså, det starter med, at vi ser, at han ærer ved hende, og det gør han så også der, og der ser vi så hendes hoved tæt på. Og det er handling til handling. Hvorimod den næste side, den bygger på erindringer, som Craig får, når fyret er i gang. Blandt andet her, hvor han siger, at fyrets summen, det er en varm snoren, der breder sig i hele rummet, og det kan man jo også betegne som hans kærlighed til Raina, der også breder sig i rummet, som han sidder der og ærer hendes hår. På billede nummer 2, der har jeg valgt det, at Craig han læser et brev, som han har fået af Raina, hvor han beskriver hendes håndskrift, og det på de andre sider, der fortæller han, at hendes håndskrift den er lige så blød som hende selv. Og til sidst så kan han ikke styre sit begær, og han ender med at onanere på det brev, han skal sende til Raina, som vi ser hernede. Rammerne de skifter fra at flyde ud i hinanden, til at blive 3 små perfekte firkanter til sidst. Det er handling til handling, fordi at det starter med, at man ser, at hun skriver det her, så er det, at han har modtaget brevet jo, hvor han fortæller, at hendes buede eller hendes flotte buede i'er og hendes f'er, der forbinder det næste bogstav, som vi så også ser hernede. Og her der viser han, at han ikke kan styre sit begær til sidst, og han bliver faktisk så flov, så han krøller papiret sammen, fordi han ved jo godt, at han er kristen, og at det er forkert. Men det fortæller også endnu en gang den akavighed, han har, og at han ikke rigtig kan gøre for det. Det tredje og sidste billede, jeg har valgt, det er, hvor Craig fortæller, at ham og Raina, de sniger sig ind til hinanden om aftenen, og sætter vækkeuret, og så ligger de og putter tættere på hinanden. Men så fortæller han, at om dagen, der holder de sig på afstand fra hinanden. Og rammerne, de er meget enkle, men det springer fra tid til tid, netop fordi han fortæller, at om natten der er de tætte, men om dagen der sidder de langt fra hinanden. Så man kan se, at altså, de har også tegnet bordet, som om at det er flere 100 meter langt, selvom det nok kun er 1 meter. Closuren, det er scene til scene, fordi at den springer fra nat til dag. Endnu et eksempel, det er her, hvor under vandet er vi druknende, som kæmper og vikler os ind i hinandens kroppe, men oven vandet flyder vi med strømmen. Understrømmen fjerner Undskyld. Det er ikke til, når man er lidt halvblind. Der står her, at understrømmen fjerner dem så tilpas meget, at de flyder parallelt, men ikke sammen. Og man ser, at heroppe, der holder de sig fra hinanden, og ikke kigger, men hernede, der styrer deres begær. Jeg har valgt at perspektivere til en anden graphic novel, som der hedder Watchmen, eller Vogterne på dansk. Den bruger på dette billede. Det var lige det eneste, jeg kunne finde på Google. Den bruger meget enkelte rammer, altså det er delt op her og her og her, og så skiller det en stor ramme her til på næste side, så det hele det hænger sådan sammen i en handling. Så det giver sig selv, at det er handling til handling forløb. Og hans tegnestil, den er meget realistisk. Altså man kan tydeligt se, at han har tegnet en dame der, og en mand der, og at det faktisk også er en mand der, selvom han har lang frakke på. Og det er lidt samme stil, som Craig Thompson faktisk har gjort, som der er meget ekspressiv realisme, fordi han tegner også meget realistisk. Jeg glemte også lige at sige, at selvom han tegner meget realistisk, Craig Thompson, så det er ikke helt i detaljer, som man kan se her, at han har ikke tegnet øjenæbler og sådan noget. Han tegner bare nogle sorte prikker, men man kan jo stadigvæk godt se, hvad det er. Det sidste billede her i bogen, det beskriver faktisk meget hans udvikling
fra han er barn til han er voksen, fordi at ham og hans bror havde en leg, da de var små, om at de ikke måtte bryde igennem sneen, når de gik på den, hvilket var svært, fordi man altid bryder igennem. Og her til sidst viser, at han går en tur alene, fordi ingen fra hans familie vil med. Og han kommer gående, og jeg ved ikke, et eller andet sted leger han nok den leg, ham og hans bror legede. Men til sidst så tager han et stort spring, som vi ser her. Lander, kigger sig tilbage, og han kan se, at han er brudt igennem. Og i det øjeblik, der går det faktisk op for ham, at det kan ikke lade sig gøre, og ikke at bryde overfladen. Så man bliver nødt til det for at kunne komme videre. Så derfor fortsætter han her med oprejst pande. Jeg synes, det er en rigtig god tegneserie, fordi den sætter tingene meget i perspektiv i en familie, man nok udefra set vil betegne som perfekt, netop fordi de er kristne og de følger loven. Jeg synes også, det er fedt, at det er en selvbiografi, og jeg elsker den måde, han beskriver om hans kærlighed til Raina på. Den er så levende. Det er jo nærmest som om man selv er der. Jeg kan kun anbefale den, fordi den opslår selv den mest antikristne ateist, og man vil faktisk ønske den var længere. Jeg vil i hvert fald ønske, at den nok var et par 500.000 sider længere. Ja, det var alt for nu. Det var en god sommerferie, Morten.